trykker den ned igen. Trykker den ned igen. Det er stangen. Jeg kan jo så presse den her, mand. Jeg er oppe på 47 minutter nu. 47 minutter. Jeg kan ikke få den op. Jeg kan ikke få den op, mand. Den trækker bare. Man bliver nødt til at presse den nu. Jeg kan ikke blive ved det her. Det kan jeg ikke holde til. Det er jeg sgu for træt af. Jeg kan ikke presse den. Den kan ikke. Den kommer ikke op. Det er en sten. Det er en sten på bunden. Det er en sten på bunden, det her. Jeg kan ikke presse den, mand. Jeg rørte den med nettet, og så sprang den sgu væk. Hvor er vi igen, mand? Jeg mister den, hvis jeg presser den mere end det her. Jeg kan ikke få den op, drenge. Så jeg giver et kald i morgen, at jeg får den op. Den driver bare rundt med mig. Kæmpe fisk. Den rørte nettet en gang, og så sprang den. Jeg presser den rigtig meget. Rigtig meget. Hvor den bliver presset nu. Den bliver presset meget, mand. Det her, det kan den ikke. Det kan den sgu ikke, det her. Stikker bare hovedet ned. Vi er i gang på næsten 50 minutter nu. Jeg ved godt, man kan få kæmpe fisk ind på et kvarter, men prøv at sidde ude i flydering og få sådan en fisk ind her, det vil jeg gerne se. Det her, det er ikke bare en fisk, det her. Det her, det er et monster. Det er et monster. Jeg kan ikke mærke min arm mere. Min arm, den er ingen kræfter. Nå, jeg lægger lige telefonen, jeg skal have den op, den her, mand. Jeg kan ikke få den op. Jeg kan ikke få den op. Den vil ikke. Den trykker bare ned på bunden, mand. Det er næsten en time, det her. Altså, hvor latterligt er det ikke? Det er fucking mand. Altså, det er pinligt. Hvorfor fanden kan jeg ikke få den op, mand? Folk tror, jeg er idiot, jo. Bare se, hvor meget den presser ned mod bunden, den her. Så vil de forstå det. Så vil de forstå det, mand. Altså. Kom nu, mand. Nøj, hvor er den stor, mand. Nøj, hvor er den stor. Hvor er den stor. Mand. Min arm, mand. Jeg kan ikke løfte den mere. Jeg bliver nødt til at holde en pause nu, mand. Fucking pause. Min arm, mand. Syger helt vildt. Det er en hjernedød fisk, den her. En fucking hjernedød fisk, det her. Det bliver jo slet ikke sjovt fiske havørred med efter det her. Altså, hvis jeg får den op. Og hvis jeg ikke får den op, så må jeg græde resten af dagen. Nå, jeg lægger telefonen. Jeg bliver nødt til at presse den igen. Prøver vi igen. Kom nu op, mand! Mand. Mand. Jeg kan ikke få den op min arm, mand. Jeg kan ikke løfte den mere, mand. Min arm. Jeg græder snart, mand. Fuck, mand. Det her ting, der går galt, det er, når man bare presser lidt for meget. Lidt for meget. Så det der ting, der går galt. Fuck, mand. Det er fucking pinligt. Hvordan kan det tage så lang tid, mand? Det må være en flydring, det her, mand. Hvis man skulle fiske den her hver dag, så gad jeg sætte mere fisk.
kan ikke få den op. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke få den op. Hold en pause. Den bare kunne komme på land et sted, mand. Så er den fandme igen. Jeg gider ikke mere. Jeg gider sgu ikke mere. Og nu er den under båden. Nu er den under. Kom nu op, mand. Lige snart kommer herind, så ryger den bare under båden. Kører mig rundt som en karusel, altså. Jeg kan fandme ikke blive ved, mand. Mange kræfter kan sgu ikke have. Kom så. Nej, hvor den trykker, mand. Kom nu, mand. Jeg slukker live lige om lidt, fordi jeg kan sgu ikke få den op. Så. Jeg kan ikke få den op. Kom. Nej. Havde jeg været på land, så havde jeg fået den op, mand. Havde jeg været inde på land, så havde jeg fået den op. Overvej at gå på land, altså. Bare bange for, at den går ind i stenene der. Vi er nødt til at gå på land, så vi simpelthen kommer på land. Den går ned, den stikker. Lige snart kommer op, så stikker den ned på 3 meter, 4 meter, 5 meter dyb. Så nu går jeg på land. Jeg er nødt til at gå på land. Jeg kan ikke få den op på en petticoat. Den kommer ikke op. Så nu skal jeg på land. Håber spejlen, den går ind i alle mulige skydstener, og så er den fucking væk. Hey. Jeg kan ikke få den op herude. Den kommer ikke op. Det er helt sort vand. Jeg kan ikke se sten. Jeg kan ikke se en skid. Jeg går lige lidt herfra. Ikke nu, mand. Ikke ring nu.
stadigvæk dybt, mand. For dybt her stadigvæk, mand.
op i nettet lidt. Det er fordi, jeg ønsker kystringen, den går bare dybt hele tiden. Så jeg synes, jeg får lige snart sådan op, og så er bare dybt. Det var væk på den jo. Og tak, mine